BT lukker søndagsavisen og udvider udgaven om lørdagen. Det skriver Berlingske Media i en pressemeddelelse. Til efteråret vil BT udvide lørdagsavisen, så den får tre sektioner med nyheder, sport og underholdning. Vi lukker samtidig søndagsavisen, så kunderne får alt læsestoffet lørdag til læsning hele weekenden, lyder det i pressemeddelelsen. Omlægningen sker for at kunne reducere omkostningerne ved avisproduktionen. Det skal sænke prisen på et af avisens abonnementer, men det sker også for at tilpasse avisens weekendudgaver, så de følger med tiden, siger BT's ansvarshavende chefredaktør Michael Dyrby. Vi tilpasser løbende BT til den tid, vi lever i. Nu er tiden inde til at tilpasse vores aviser i weekenden, hvor vi vil udgive vores stærkeste nyhedshistorier, gå bag kulissen i underholdningens verden og følge de største fodboldklubber tæt, siger han i pressemeddelelsen. Søndagsavisen lukker den 29. august, oplyser Jesper Nielsen, der er bladsalgsdirektør i Berlingske Media. Michael Dyrby oplyser til Ritzau, at omlægningen ikke kommer til at ændre ved antallet af medarbejdere på printudgaverne. Det er imidlertid ikke den eneste ændring i Berlingske Media, der også står bag Berlingske og Weekendavisen. Berlingske Media overtager nemlig hele ejerskabet af 24/7 og bliver dermed den eneste ejer af platformen. Tidligere har mediekoncernen ejet 60%. Det betyder, at 24/7 bliver fusioneret ind i Berlingske Media. Radio 24/7 var indtil udgangen af oktober 2019 navnet på en radiokanal. 24/7 er en nyheds- og podcast-app, som bruger navnet fra den nu nedlagte radiokanal. I appen kan man høre gamle programmer fra Radio 24/7's arkiv og nogle af formaterne, som blev videreført efter radioens lukning. Audio og podcast er i rivende udvikling, og som et digitalt mediehus mener vi, at det er naturligt for os at investere i området, siger Anders Krab Johansen, der er koncernchef og udgiver for Berlingske Media, i en pressemeddelelse, Ritzau.